Så snart hun er klar, skubber hun ind i midten af ringen. Ikke så meget tilløb, Madsen. Og nu hun er talt ned, så må kæmperne gå i gang. Og som sagt, så er det 90 sekunder. Det er rent faktisk lige meget, hvor mange gange Madsen han ligger i jorden. Han skal op igen, indtil de 90 sekunder er gået. Og så bliver der udnævnt en vinder af den runde. Bedst ud af 3. Madsen er russeren. Ja. Men overdommer Miriam er klar. Og vi er klar til at starte første runde. Første kamp. Kampen er i gang. Au! Au! Skide russer! Madsen er i tunet. Første runde er stadigvæk i gang. Det betyder ikke, at han har vundet første runde. Du ligger ikke klar til at billede af hendes røv. Selvfølgelig modstanderen ned. Og man skal jo helst nå at gøre det så mange gange som muligt. Tune har mistet sit våben. Man må ikke kæmpe, hvis man ikke har sit våben i hånden. Så har man 2 muligheder. Enten så kan man sætte sig ned, eller man kan gå en direkte lige linje over til sin hjælper og få et nyt våben. Madsen han viser fin sportsmanship. Normalt så må Madsen godt fortsætte med at slå, selvom han har mistet sit våben. Har man mistet sit våben, så må man ikke slå på sin modstander, men sin modstander må godt slå på en. Det er kun, hvis man vælger at trække sig ud af ringen, eller sætte sig ned eller lignende, at han ikke må fortsætte med at slå. Endnu en gang så er det rundt pause. Hvad fanden er det, der sker med de regler der? Ja, det er slet ikke noget, som selvfølgelig man får sit våben tilbage igen. Vi skal ikke tage en våben. Som sagt, så bliver kampen genstartet igen. Vi er stadigvæk på første runde. Den skal tage det er så Tom på plads igen. Før dommerne går ind og udnævner en vinder. Runden bliver startet igen. Kom så, Tue! Bare giv Madsen en på kassen! Går godt for Madsen her første runde. Nu har han lagt Tune ned. Hvad? 2, 3, 4 gange. Tue skulle ikke blive op. Han skal slås, hvad hedder det, altid. Så han får brugt noget energi. Tue har han ikke ikke på. Alle var sgu lige. Det er så god udsendelse. Bare ram ham! Kom så, ja for pokker! Kom så, Tue, det er godt! Bare på! Stop! Tilbage til hjørnerne. Ud, stramme, gå! Runden er over.